Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til noget mere Craft the World. Okay, så jeg har eksploreret endnu mere af mappet her, og jeg har faktisk fundet alle de portaler, vi skal finde. Vi skal nakke dem der og så videre. Og jeg sad faktisk lige og kiggede for sjov på... Hvad var det? Det var det... Bestiria? Jeg kan ikke engang udtale det. Men der står faktisk her, at... at de her Guardians her, de er... Altså... De er mest sårbare over for mitrilvåben. Så jeg har faktisk prøvet at lave et par, altså for at lave så mange mitrilvåben, økser og så videre, som jeg nu kunne lave. Og så lige skulle hente noget vand, fordi at jeg kan lave øl nu. Og det er jo godt, Junke. Så ved du hvad, vi prøver lige at lave en øl nu. Bare lige for at se, om, hvad den gør. Om den gør noget specielt noget. Eller om det bare er en dekoration. Jeg tror faktisk bare, at det er en dekoration. Tynde, tynde, tynde. Det er dekoration. 20 øl. Jeg håber lidt, det er mad. Feeding one, ja. Så det er mad. Det er meget cool. Og så var der faktisk også, at vi unlockede en large stove. Der manglede jeg også... til at kunne lave en brick. Så jeg skal lige komme i gang med det. Og ellers så tænker jeg faktisk på, inden der kommer monster wave og sådan noget der, at prøve at flække den næste portal, en af de her måske. Ah, nu er der lige sådan to der. Så måske ham her. Flække ham. Og så var jeg så tænkte sådan, okay, det kunne måske være sjovt bare at prøve multiplayer-delen, bare for at se, at vi kunne prøve at gå ind i en anden verden og tage nogle ressourcer derfra. Det kunne være meget sjovt lige at prøve det. Så hvad er det, man skal bruge for at komme ind i multiplayer? Det er noget med at opgradere ens, den der improved portal. Jeg tror ikke, jeg kan ikke huske, om jeg har fået den bygget. Har jeg det? Prøv lige at flytte jer. Så jeg lige kommer til her. Jeg tror, vi har... Er den ikke improved? Jeg kan fandme ikke huske det. Jeg tror nok, vi har improved den til at starte med. Så ikke om man kan select dwarf control og så sige du skal bare ind her. Nej, det kan man ikke. Måske er der en potion man skal drikke for at komme ind. Jeg kan ikke huske det, og så finder jeg ud af til næste episode. Nej, der er ikke noget der hedder magic collect Ice Arrow. Jeg ved ikke, det der. Det kan være spændende at komme ind og kigge på det og se, hvad der er for noget. Nå, men nu skal jeg lige have lavet min large stove. Den, der skal man bruge noget sten, noget kul, noget brick wall, noget brick, en gryde og... Så skulle den være døren faktisk. Og det er jo meget nice, Junke. Så skal vi bare vente lidt. På at det bliver færdigt, så speeder vi lige op. Jeg så bare ikke, hvor stor det er. Jeg ser den sgu bare herop. Jeg så kan den stå her, hvis den ikke er alt for stor. Jeg håber ikke, den er alt for stor. Vi får lavet en masse øl, det er meget nice. Det er vildt gæst godt kunne lide, hva? Mad, øl, bum. Get that shit on the table. Og så er der egentlig også, jeg skal se, man er jo noget. Nej, det skulle ikke. Nej, det gør det ikke. GG. Lad os smække nogle flere æg på bordet, så. Okay, så har de sådan noget, nå ja, det er noget med, at de drikker øl, og så får de sådan noget speed, et eller andet på. Det er jo meget nice. Nå, nu bliver vi færdige med den der ovn der. Hvor har vi den? Er det herinde under? Nej, der er det herinde under, ikke der? Jeg kan aldrig finde rundt på tingene. Jeg klikker bare her. Der, okay, jeg havde jo modderet en GE. Er det bare sådan en...
Okay, den fylder for meget. Jeg prøver at bygge en herop. Og satan er stor. Så er det bare sådan en kæmpe ovn. Det var nice. Kan de ikke komme derop? De skulle godt komme derop. Boom, man. Hvad den så gør, udover at den bare er stor, det ved jeg så ikke. Jeg tror ikke rigtig noget. Nå, ved du hvad? Lad os... Det var sgu lige mig, der fik en sms der. Lad os, hvad hedder det... Prøv at gå ned og så flække ham her. Så vi siger Battle Horn. Hvor har vi det henne? Fordi nu har jeg de fleste af dem med mitril... våben. Hornspil. Der, tak. Og så siger vi... Da-da, get down here, og så... Flækker vi lige op for... Portalet, de kommer ned. Okay, lad os lige tage hastighed ned her. Okay, de er kun tre der, de har faktisk... Ham der, han tager den her næsten alene, jo. Så bare de andre ind. Ja, der kommer en ny mage. Ja, nu kommer de alle sammen. Men det er min mage. Satan det. Jeg giver bare gas. Low health. Jeg tror nok, de klarer nu. Ej, er der død en der. Jeg håber ikke, det var en vigtig en. Bum bum. Der var næste part der. Cool. Og ellers var ikke noget spændende hernede. Ikke rigtigt. Jeg mener, vi skal have noget wall decoration eller et eller andet. Jeg går tilbage og viger. Gå tilbage. Og viger. Lad være med at stå her. Og fed den. Godt. Jeg håber bare, at det var en random lortesværd, der døde der. Så var der også en heroppe, ja. Jeg er bare ikke så glad for, at de har de der. Det er jeg ikke glad for. Jeg skal sørge for, at der ikke... der er ikke nogen come wave, for de bliver fuldstændig buttfucked, hvis jeg gør det. Nå, lad os sige horn, og så lad os få dem ned her og flække ham der. Klar, flæk ham du. Så kan jeg også få det der bagefter. Ej, der døde... Ej, der døde to der, man. Shit. Oj, der dør mange. Det er ikke så godt. Det kan godt lige skal gøre sådan der. Oh. Fuck, man. Ej, jeg tror faktisk, der var nogen af mine store, der døde der. Jeg håber ikke, Køling han døde. Så græder jeg. Gå tilbage. Rest, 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 rest. Ja, det er godt, bare bagel. Åh, det var ikke godt, det der. Lad os se, hvem døde. Please, Køling, du skal overleve. Godt, mand. Og han er fuldt liv. Det er ikke så godt, det der. Nu kan jeg også bare masse shit hernede. Lad os lige få vores imps. Så jeg samler lidt shit op, så ikke bare går til spil. Gider vi ikke. Okay, det er ikke nogen sted, de kan gå hen med det. Det er ikke en. Kæft, jeg skal ned og have hul på den her. Kan jeg ikke lige få hul på den her? Kom nu bare en. Der er ikke nogen af dem, der gider, eller hvad? Fanden var det af? Du er herovre. Kom, jeg skal bare lige have hul på den der. Jeg skal lige have mit loot! Kom nu! I kan godt. Mine dværge, jeg tror på jer. De ligger bare så overfedret, når jeg er muni. I don't know what to do. Nå, det er meget cool. Så kan vi i hvert fald lave en masse øl og sådan noget der. Man kan også lave stew. Der er bare ikke rigtig noget kød. Ja, yeah. Jeg bruger faktisk næsten alle mine penge. Jeg fik faktisk min mage der, jeg købte faktisk fuldt armor til ham. Okay, lad os se, gik han ned nu? Han gik derind. Okay, han går ind og nakker den der nu. GG. Bum. Så går du bare tilbage igen. What the fuck? Flæk nu den der. I stedet for at bruge tid på den der, ikke? Så. Nej. Ah, for helvede.
Flæk nu det stykke der, altså. Kom nu. Hvorfor kan du tage det stykke der? Nej. Jung. Sådan der. Tak. Så burde der være fri passage, så de kan komme igennem. Er det ikke det? Som om de ikke helt stadig kan finde ud af det. Fordi man skal flække den der. Det ikke? Nå, det kan man ikke. Ja, fordi søjlen er vejen. Ej, det er ikke nogen mening. En dværge og sultne. Åh, lad os lave noget mad til dem, altså. Ej, jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget som helst, altså. Kan jeg lave en salat til dem? Eller kan jeg til gengæld lave rigtig meget af? Så lad os lave masser af salat. Og jeg skal give dem noget fedt. Okay, så jeg er ikke helt klar til at tage dem alle sammen endnu. Men hvordan var det, man gjorde det multiplayer? Er der ikke noget en... Der er ikke nogen... Science, kan man... Jeg kan bare ikke huske, om vi opgraderede portalen. Det kan jeg ærligt talt ikke huske. Det må jeg lige finde ud af. Var den ikke her? Bum bum, der var den. Det ser ud som om, at vi har improved den. Okay, man skal have en bestemt spell. Og har vi allerede den spell? Horn, Magic Forest. Portal. Det var den der multiplayer game. Lad os prøve. Okay, så kan jeg gå ind her. Og så er forskellige... Og så er forskellige objectives og sådan noget der. Okay. Need all of theory, bravery, gather all of your best dwarves and go forth to adventure. Okay. Så vi gider ikke PvP, og vi gider ikke... Gider ikke korrekt. Okay, det skal vi så. Så lad os prøve at tage etteren her. Bare lige for sjov. Bare lige for at se, hvad der sker. Hvad sker der så? Kommer vi så ind i multiplayer game, eller hvad? Okay. Så nu kommer vi i et nyt game, eller hvad? Wow, så bare sådan en helt ny biome. Fuck, hvor crazy. Sammen dine bedste dværge, ja, bare det er bare en fucking dårlig dværge, altså. Okay, så skriver jeg. Jeg ved ikke, om det er, jeg skriver med. Okay. Sammen dine bedste dværge, altså det er bare nogle rigtig skøde dværge, det der. Fuck, hvor nederen. Jeg har så stadig alle mine ting. Det var måske første gang, han spiller. Fedt, mand. Okay, lad os prøve at komme frem af her. Jeg tror, jeg skal et andet herovre. Okay, han er hernede. Han har altså alle mine ting. Ja, jeg har også stadig alle mine ting. Det er meget godt, kan man sige. Det er som om, jeg ikke har lavet noget nogensinde. Har jeg overhovedet... Hvis du siger equipment, har jeg så... Nej, jeg har ingenting. Jeg har noget heal. Heal action. Men det er så det. HF, det ved jeg ikke, det betyder. Jeg tror, det er guld, det her. Jeg ved faktisk rigtigt, hvad det er. Jeg tror, jeg skal herover se et eller andet. Nå, men hvis der sker noget mere spændende, så må jeg filme det i næste episode. Jeg håber, at jeg finder ud af den episode. Hvis I gjorde, så må I huske at like, og hvis I gerne vil se mere, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Hej.